Jeg er blevet bedt om at give en instruktion på, hvordan man laver dem her. Det er African flower lapper og bruges til at lave tæpper, puder, dyr, alt muligt med. Og er meget populære. Der er rigtig mange opskrifter, hvor de her indgår. De findes de findes i alt fra trekanter til otkanter, af hvad jeg er klar over. Jeg vil give en instruktion i at lave femkanten, som er den mest almindelige, og principielt så kan du bruge princippet, som jeg også giver, til de fleste af lapperne på nær firkanten. Firkanten er noget for sig selv. Men ellers så er princippet i det ens fra både 3 til 8 kant. Man kan blandt andet lave sådan noget som den her. Det her det er en ufærdig ulepude, hvor at forskellige kanter er sat sammen. Og når der kommer næb på, at den bliver fyldt ud, bliver til en lille ule. Meget sød. Men jeg har som sagt blevet bedt om at lave sådan en gennemgang over, hvordan man laver dem, så det går vi i gang med. Jeg bruger til almindelig bomuldsgarn, som du kan få i sådan rent til 12 kroner eller sådan noget, 11,96. Det fungerer altså, og det er faktisk udmærket at bruge. Men til den størrelse bomuld, der bruger jeg en nål på 3 mm. En ganske almindelig hæklenål på 3 mm. Så skal vi kigge på det. Det du skal bruge, det er garn. Jeg bruger 4 farver. Det adskiller nemlig meget pænt hele blomsten. Hæklenål, saks og en uldnål. Uldnål de kan købes i stort set alle garnforretninger. Ellers så kan de købes over nettet og er meget nemme at finde. Det jeg gør i dag, det er at lave en femkant, som sagt. Og det starter vi ud med. Jeg har min egen måde at starte ud med. Det er ikke som den, der er på andre engelske opskrifter. Det er ikke Magic Ring. Og det er ikke den, der egentlig står i de forskellige opskrifter på de her dyr og puder og hvad ellers der. Så vi starter bare. Den måde, jeg starter ud på, når jeg skal lave den første løkke, det er, at jeg placerer garnet, som jeg har gjort her. Tager hæklenålen på, drejer rundt, som den faktisk sidder ned i. Får fat i begge ender, og hiver garnet ind igennem. Så har jeg en løkke. Nu starter vi ud. Den måde jeg starter på, det er, at jeg laver 4 luftmasker. Vi skal bruge luftmasker, stangmasker og fastmasker. 3, 4 er altså den mest almindelige form for hækletermer. Nu skal vi så starte på selve ringen. Herinde, der har vi et hul. Og det er ringen. Det er faktisk det, vi skal til at lave nu. Vi har nogle grupper af 2 stangmasker. Det er dem, der ligger herud og udgør det første af blomsten. Det er dem, vi skal til at lave nu. Den kædemaske, eller kæde af luftmasker, du har lavet her, det er den første stangmaske. Nu skal vi have startet ud. Og det gør vi ved, at vi finder den ene side i den første maske. Nu skal jeg tabe det hele her. Den ene side. Så skal man kun bruge en af dem. Den er der. Nu skal jeg lige have min hæklenål i igen. Sådan. Hvis du ikke ved, hvordan man laver stangmasker, så er det også meget nemt. Du vikler garnet over nålen, som du har essentielt 2 masker. Og så skal du så finde den første side der, som I fandt lige før. Og så skal du nålen ned igennem den. Det jeg gør, det er, at jeg bruger krogdelen. Og så simpelthen får mig hægtet ned igennem. Så at jeg nu har faktisk 3.
Men det er sådan her. Garnet ud igennem løkken, og der har vi faktisk begyndelsen på vores hul i midten. Det er den første maske, vi lavede. Garnet igennem 2 af de 3, og så igennem de 2 sidste. Og voilà, det var en stangmaske. Vi skal lave 5 grupper, og de skal adskilles. Det gør vi ved at lave en luftmaske. Det er det første mellemrum. Igen, så skal vi have lavet 2 stangmasker. Langsom gengivelse. Først rundt om nålen. Ned i hullet og fange garnet. Så har vi 3. Fang garnet ind igennem de 2 første. Så har vi 2. Fang garnet ind igennem de 2 sidste. Og vupti. Og det her, det skal vi gøre, til vi har 5 grupper. Altså 2 stangmasker, 1 luftmaske. 1 stangmaske. 2 stangmasker. Og 1 luftmaske. Hvor mange kom vi op på? Vi kom op på 1, 2, 3 sæt. Og det er meget vigtigt, at man husker luftmasken imellem. Sådan, at man har mellemrummene, for dem skal vi nemlig til at arbejde med bagefter. 2 stangmasker. Og en luftmaske. Så er vi på 4, og vi skal have 5. Og 1. Og 2. Og luftmaske. Så skal vi tælle her. Vi har 1 sæt, 2 sæt, 3 sæt, 4 sæt og 5 sæt. Så skal vi afslutte den her ring. Og det gør vi. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan vise det lidt bedre med min uldnål her. Det her, det er den, vi starter ud med. Vores kæde af luftmasker. Og så skal vi finde den tredje. Det er egentlig meget nemt, fordi det er at gå heroppe i toppen. Man kan se her. Der ligger de ligesom sådan nogle små løkker. Og vi skal så i den, der er længst herover af. Det er den her. Og vi skal under begge ledene. Der. Men det vi egentlig skal, det er, at vi skal tage vores hæklenål. Og så skal vi ind igennem de 2, som vi har dem til at lægge på nålen. Så skal vi fange garnet og ud. Så har vi 2 her, men vi skal ikke bruge 2. Vi skal kun bruge den ene, så vi trækker den videre igennem den, vi havde på nålen til at slutte med. Så kan vi sådan set klippe garnet. Og det gør vi. Sådan. For at afslutte den, så trækker vi garnet hele vejen igennem. Bum. Og så strammer vi ind. Det var først det. Så skal vi til at have bladene. Det er dem her. De gule her på. Der har jeg en blå, jeg har valgt at bruge til min femkant. Nu skal jeg lige finde enden her. Det var der.
Den måde, det er nemmest at holde garn på, når man hækler, i hvert fald for mit vedkommende, det gælder om at finde den måde, man ikke sidder og krampagtigt strammer. Men det er, at jeg har den faktisk til at køre under langemand, op over igen og ned igen. Og så kører den lige så stille hen over pegefingeren. Så kan jeg selv bestemme. Der var lige lidt kiks på tråden. Min mand, han er lige så flink at filme for mig. Mange tak for det. Nå, nu skal vi til at videre. Vi skal have lavet de der blade der. Ligesom her, der skal vi have lavet grupper af 2 stangmasker. Lidt anderledes. Den måde jeg gør det, for også at hæfte enderne, det er at jeg tager de 2 stykker garn og lægger dem begge 2, som de kører ind i min hånd. Jeg har garnet til at lægge bagved på bagsiden og henter garnet om til forsiden igennem den første af mellemrummene, vi har lavet med luftmasker. Og jeg laver så 3 luftmasker. 1, 2, 3. Jeg kan se, der er lidt svært ved at fokusere her. Sådan der. 3 luftmasker. Nu skal vi have lavet de grupper af stangmasker. Og det er igen garnet over, nålen ind under, hent garnet tilbage igen, og så har vi 3. Fang garnet ind igennem de 2 første, så har vi 2. Fang garnet, og vupti, så har vi en stangmaske. Nu kommer det sjove ved den her omgang. Det her, det er 3. eller 2. omgang i sig selv. Der skal vi så også lige huske, at vi skal have en luftmaske. 2 stangmasker og en luftmaske. Ned i den samme mellemrum laver vi nu 2 luftmasker, eller 2 stangmasker hedder det. Og jeg gør det, at samtidig med at jeg hækler, så holder jeg dem her langs kanten på arbejdet, fordi så bliver de faktisk hæftet med. Men 2 stangmasker. Der fik jeg lige fået forkert tråd med os. Men så kan man altid pille det op og gå i gang igen. Sørg for, at det er den rigtige, du får med. Sådan. Det var den første gruppe. Det skal vi lave i hver mellemrum. 2 stangmasker, et mellemrum og en stangmaske. Eller 2 stangmasker. Så det er 2 stangmasker, en luftmaske og 2 stangmasker. Der er ikke nogen luftmaske, når vi starter på den næste mellemrum. Og der gør vi det igen. 1 stangmaske. To. Jeg håber, det er til at følge med i. En luftmaske. Og i det samme mellemrum 2 stangmasker. Nu er mit garn lige lidt træls her, så det retter vi lige ud. Sådan. Men det skal vi have gjort i alle mellemrummene. Man kan allerede se, at det begynder at forme sig. Ligesom den her.
Vi fortsætter. Nu tager jeg så mine 2 garnender om bag ved mit arbejde, så jeg ikke hæfter dem med mere, så de heller ikke i vejen. Nu er de nemlig hæftet godt med. Og igen, ingen mellemrum. Og så 2 stangmasker. Jeg kan se, det slører lidt det her. Det er lidt træls. Men jeg håber, vi kan følge med alligevel. Det var 2. Jeg tror, vi har lidt rystelser her, det er derfor. Det er ikke rigtig vil fokusere. Men altså 2 sådan en luftmask. Og så 2 stangmasker i den samme mellemrum. Og vi fortsætter. 1 stangmaske. Og det er for hver gang vi har lavet et sæt af 2, og vi så har en luftmaske, at vi skal gå ind og lave 2 stangmasker. Eller som det vil være her, 4. Så det er 2 stangmasker og en luftmaske, og 2 stangmasker i hvert mellemrum her. Nu blev jeg faktisk i tvivl, om jeg huskede en luftmaske her. Det gjorde jeg ikke. Så gør jeg simpelthen det. Jeg glemte en luftmaske her imellem. Så går jeg tilbage, piller min nål ud, så kigger jeg herop. Okay. Jeg har mine 2 første stangmasker, dem har jeg til at lægge her. Det vil sige, så skal jeg have fundet ud af, at jeg skal ind i den her. Den der egentlig er over den 3. Så kan jeg lige så stille pille op, og vupti, så er jeg tilbage ved mine 2 stangmasker. Og så husker jeg at lave min luftmaske. Der. Og så mine 2 stangmasker. Nu har vi lige straks grupper af 2 stangmasker og en luftmaske og 2 stangmasker gange 5. Vi sidder lige og prøver på at få det til at fokusere. Det er ikke altid lige nemt med det der moderne teknologi. Men tak skæbne, så kan vi da lære hinanden noget ved video. Så et eller andet sted er teknologien jo god nok. Men nu er vi så henne ved enden. Nu kan I godt se, hvad det ligner. Det ligner hinanden. Nu skal jeg afslutte. Eller rettere sagt, nu skal vi videre til næste trin. Fordi bladene består faktisk af 2 runder. Og det er så den runde, vi skal til nu. Men det skiller her. Det skal vi ikke have den til. Så igen, ligesom da vi afsluttede før, der finder vi den øverste. I vores luftmaskekæde herovre. Og skubber nålen igennem. Så trækker vi garnet ud. Så har vi 2. Og i stedet for at afslutte, som vi gjorde før, så fanger vi garnet. Og trækker det ind igennem begge de 2 løber. Så er vi der. Nå, men nu skal vi videre. Så kan vi se, at vi har faktisk det første mellemrum mellem vores 4 stangmaskes grupper. Det har vi i den første her. Der går vi ind, og så laver vi en mere af dem, vi lige har lavet. En fast maske.
Nu skal vi så til den øverste del her i bladene. Den der lige foran min finger. Og det gør vi ved, at vi laver en, 2 luftmasker. Det er den første stangmaske. Nu skal vi have grupper af 7 stangmasker i hver af de mellemrum her. Hvis jeg lige kan få det til at fokusere, så vil det hjælpe rigtig meget her. Men vi har vores 5 mellemrum, og i modsætning til den herinde, hvor de ligger imellem her, så har vi lige pludselig vores mellemrum. De ligger midt i vores grupper. De ligger ikke over de grønne. De ligger midt imellem de grønne. I midten af de blå. Vi prøver. Vi skal have lavet 6 mere i den her gruppe, og så 7 i resten. Fordi den, som sagt, ligesom de andre gange, så tæller de luftmasker der for den første stangmaske. Vi prøver. 1. 2. 3. Og det er hele tiden ned i det samme mellemrum. 4. 5. 'Nu mistede jeg lige helt, om det var den 5. jeg var ved at lave, eller om det var den, jeg havde lavet. Så tæller jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, jeg mangler altså 1. Sådan. Så har jeg 7 i alt. Det skulle gerne se sådan ud. Det er lidt svært at se, at det ligner hinanden, men det kommer til at ligne hinanden meget mere, når vi kommer til den næste runde. Men, så sidder jeg med et mellemrum der. Lige der. Lige over den grønne der. Men det er ikke den, jeg skal bruge. Nej, jeg skal lige rotere den en gang, så har jeg et mellemrum heroppe. Og det er den, jeg skal bruge. Der laver vi 7 stangmasker. I den der. Så her går vi i gang. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Okay. Videre til den næste. Den ligger igen imellem de grønne. Inde i de blå her. Ligger der. Og ikke i det mellemrum, man også kan se her. Det er det mellemrum, der er der, som vi skal igennem. Der laver vi 7 stangmasker med. 1. 2. 3. 4. 4.
5, 6, 7. Så tager jeg lige hurtigt og gør de 2 sidste også. Igen er det der ind mellem de blå, ikke ind imellem grupperne som sådan. 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Og så den sidste. 1. Det skal lige siges, at jeg har lært min mand at hækle. Også de her fine lapper. Og han er lidt en svær elev, men han lærte det. Kan alle. Ja, som han siger, kan han, så kan alle. Hvor mange fik jeg så lavet her? Der var 4, 5, 6, 7. Så begynder det faktisk at ligne noget. Nu ligner det en femkant. Kan vi komme lidt tættere på. Sådan der. Nu ligner det en femkant. Og det er meget tydeligt at se, at nu begynder de altså at ligne hinanden. I hvert fald fra mit synspunkt. Men nu skal vi afslutte den her farve. Igen, så har vi vores luftmaskekæde her. Og vi skal finde den øverste af dem. Den er der. Og ligesom vi gjorde i den første omgang, da vi skulle afslutte der, går vi ind igennem de 2, hvis jeg ellers skal fange dem her. Det plejer jeg at hjælpe. Sådan vi har begge sider af leddet til at ligge der. Så skal vi fange garnet og trække ind igennem. Og her, der skal vi så have den igennem den nummer 2 også. Så vi fortsætter, vi holder fast i den løkke, vi lige har hentet, og igennem nummer 2. Således. Ja. Så klipper vi garnet igen. Og hiver den hele vejen igennem og strammer ind. Nu skal vi til at lave den her lille kant, der er meget svært at se på den her. Den her. Inklusive de lange, der går ned her. Og skillerbladene. Nu kommer den del. Der har jeg valgt en gul. Og samme princip, som da vi startede op igen før. Tag sådan, du har et lille stykke af enden til at stikke ud over. Så du ikke bare lige tager fat helt ude i spidsen og begynder, fordi så glæder det igen. Så alt dit fine arbejde spoleret. Her har du afslutningsstedet. Den får du også fat i. Sørg lige for, at den ikke lige kommer til at være der, hvor du skal bruge. Samme sted, samme lykke, som du egentlig har afsluttet indeni. Der presser du nålen igennem.
Og så kan vi starte ud. Begge ender lægger du hen ovenover nålen og fanger garnet ind igennem lykken ud på den anden side, og så laver du en fastmaske. Der. Det er den første. Så skal vi tælle 7 herhen af. 1, 2, og det er i hver eneste af dem her. Hver eneste af dem der. 3, 4, 5, 'Og her, der lægger jeg så garnet om bagved, fordi ellers så kommer det i campolation, og jeg skal til at lave den lange. Men det var 5, 6, og 7. Godt. Nu skal vi til at lave en lang stangmask. Og det gør vi ved, at vi gør som almindeligt, får garnet op over nålen, og nu, der skal vi ned i de grupper der, af de grønne, vi har lavet. Og det gør jeg ved, at jeg har taget garnet op over nålen, så drejer jeg den. I opskrifterne, der siger de, at der skal man kun herned, lige over det grønne. Jeg synes, det bliver pænere, når jeg går hele vejen ned i det grønne, og ind imellem de 2 stangmasker, jeg har lavet der. Sådan der. Og på bagsiden, der kommer jeg så ud der, imellem de grønne. Nu skal jeg så have fat i garnet. Det gør jeg på bagsiden selvfølgelig. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få det til at gøre sådan, at vi lige kan se det ordentligt her. Sådan der. Nu har jeg fanget garnet, og jeg er kommet ud på den anden side. Og nu sidder jeg så med faktisk 3 lykker på nålen, ligesom med en almindelig stangmaske. Fanger garnet, og igennem de 2 første, og fanger garnet en gang til, og igennem de 2 sidste. Det her, det fortsætter man med hele vejen, til man når herover til. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og igen en stangmask. Kaldes for en lang stangmask. Og igen, så skal jeg ned imellem de 2 grønne. Om på bagsiden. Sørg for, at jeg ikke bliver viklet ind i de andre tråde. Fange mit gule garn her. Og have den om på forsiden igen. Lige så stille fører den op til toppen. Fang tråden ind igennem de 2 første. Nu skal jeg lige sørge for, at det ikke helt kampolerer her.
og så igennem. Fang tråden igen, og igennem de 2 næste. Det gør vi hele vejen rundt. Så er jeg faktisk ved at være der, hvor jeg skal til at afslutte den her omgang. Nu har jeg 5 kanter og 5 inddelte blade. Så nu, der skal jeg afslutte den omgang. Jeg klipper, og den her tråd, den vil jeg gerne klippe lang, fordi nu skal jeg til at bruge min nål. Og det jeg gør, det er, og nu skal vi til at gøre det i slow motion, fordi ellers er jeg rej for, at jeg ikke får jer med her. Det er, jeg har min tråd, den sidste lykke jeg har lavet, men jeg skal have det til at afslutte med en lykke, der går her igennem. Det har jeg en meget nem måde at gøre på. Jeg hiver tråden hele vejen igennem. Sådan. Så tager jeg min nål i brug. Sådan. Nu, der kan vi se her, okay. Jamen, det ser altid ud som om, der er sådan en her, der går ned hver evig eneste gang. Det er der i og for sig også. Så det vi gør, det er, at vi tager ikke i den der går ned her. Den lader vi være. Vi går i den første, der er heroppe på kanten. Ind under den. Og trækker garnet med. Og så begyndte det at ligne noget. Så herover, hvor vi har garnet til at gå op igennem. Nu trækker jeg det lige tilbage her, så det er til at se. Altså, garnet det kommer jo egentlig op her. Så der hvor det går igennem, der har vi 2 lykker. Dem skal jeg begge 2 ned igennem. Jeg skal lige sørge for at have garnet op over. Så trækker vi også nålen igennem der. Og så kan vi så sådan set stramme lige så stille ind. Når vi så retter op her, så er det lige pludselig en kant, hvor du ikke kan se, hvor du startede. Andet end fordi du har tråden her om bag. Så
Nu skal vi til den afsluttende kant. Nu ligner de to rigtig meget hinanden. Nu skal vi til den afsluttende kant. Så kan jeg godt pakke nålen væk. I hvert fald indtil jeg skal samle noget som helst, og jeg skal ikke samle noget endnu. Så har vi den fjerde farve. Der har jeg valgt en brun. Den synes jeg skiller sig fint ud. Sådan en dejlig lysbrun en her. Og vi har jo lige faktisk lavet en lykke. Vi skal ind igennem den, vi lige har lavet. Den vi har afsluttet med. Igen, samme princip. Med at fange garnet. Og ind igennem. Og så laver vi 3 luftmasker. 1, 2, 3. Og det tæller ligesom de andre gange for den første stangmaske. Nu skal vi have lavet 3 stangmasker. Det er den første. Og det gør vi i hver af de efterfølgende masker her. 2. 3. Godt. Så kommer det særlige ved den her omgang. Og det er, at i nummer 4, det er faktisk midten af blomsten. Der skal vi have lavet hjørnet. Så der laver vi en stangmask. Og det her, det er vel og mærket i en af de underliggende lykker, dem vi går igennem for at hente garnet. Der laver vi en stangmask. Så laver vi en luftmask. Og så ned i nøjagtigt samme, som vi lige har lavet en stangmaske i. Der laver vi nummer 2 stangmaske. Der tabte jeg lige min garnnål. Okay, sådan der. Så skulle det gerne se sådan der ud. Altså, den første lykke efter den lange stangmaske, der laver vi 1, 2, 3. Og en stangmask, en luftmask og en stangmask. 2 stangmasker i samme hul. Og så fortsætter vi. Så kan vi så tælle 8 hele vejen hen til næste gang vi skal gøre det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lad os så se om det passer. Ja, og så kan jeg lave min dobbelte stangmaske. 1 stangmask, en luftmask og en stangmask i det samme hul. Stakkels mand, han er ved at være træt i armen. Vi prøver at fortsætte. Altså 1 stangmask i hver hul. Når du kommer til 8, skal du lave
en stangmask, en luftmask og en stangmask i det samme hul. Okay. 4. 5. Jeg beklager kvaliteten, det er ikke noget filmstudie, men en privat stue. Så det var 6, 7. Og alt taget i betragtning, at det bliver optaget på en mobiltelefon, så synes jeg egentlig, det går okay. Nu skal vi til at lave den dobbelte igen. Og det er en stangmask. Hvor ville jeg dog ønske, at det rent faktisk var et filmstudie lige nu, så jeg kunne have skarpere billeder. En luftmaske. Og en stangmaske. Så skal det så gerne se sådan der ud. Og nu tager jeg lige hurtigt og laver resten her. Og det er igen til 8, hvor at nummer 8, det er der, hvor du skal lave den dobbelte, for at sige det på den måde. Tvillingesættet. 3. 4. 5. 6. 7. Og så en dobbelt stangmaske. 1. Der tabte jeg gangen, det gik ikke så godt. 1. Og igen. Indtil man har nået alle 5 kanter. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Og en dobbelt. 1. 1. 2. Og så skal vi så have 4 hen til enden herhen. 1. 2. Hop. Nu skal jeg bare komme foran mig selv her. Det går godt. 2. 3. Og 4. Så skal jeg afslutte lige om lidt. Fordi nu har vi faktisk en femkant. En fin femkant. Og vi afslutter. Hvis vi lige kan få den til at stille skarpt her, det ville være rigtig dejligt. Vi har vores luftmaskekæde her. Igen finder vi den, der er øverst. Den var lige der. Jeg bruger gerne min nål til at sprede med, sådan at jeg ikke skal kæmpe så hårdt for at få hæklenålen igennem. Men altså den øverste i luftmaskekæden. Igen ind igennem begge sider af masken. Hvis jeg kan få den til det her. Ja, den kommer lidt stille der.
Det vil bare ikke rigtig fokusere det her. Nej, det vil det ikke. Sådan der. Altså. Jeg var lige nålen ud igen her. Luftmaskekæden. Den der øverst i luftmaskekæden. Ind igennem begge sider. Sådan der. Fang garnet. Ud på den anden side her. Sådan der. Og hele vejen igennem. Sådan der. Så kan vi klippe garnet. Her. Og træk hele vejen igennem. Stram ind. Og vupti. Så har vi en femkant. Når vi så skal fjerne de tråde der om bagpå, for de er jo trælse, og de er møgirriterende, når man skal sidde og arbejde med det. Så tager vi en saks, ganske simpelt, går ind, hvis vi lige kan komme lidt tættere på her, så vil det være rigtig dejligt. Går vi helt ind til hvor de ligger ind, så klipper vi af. Jeg klipper så lige den her lidt længere af, der. Så lægger de ikke stritter. Samme gør jeg ved de andre. Og snip. Sådan. Så har vi klippet dem af. Grunden til, at jeg bibeholder den her tråd, det er fordi, når jeg skal sy mine lapper sammen, så lægger jeg dem med front mod hinanden. Og så sørger jeg for, at der hvor jeg har de to ender, de ligger over for hinanden. Når så jeg har syet de her to sider sammen, som de sidder sammen der, så vender jeg mit arbejde om, og så binder jeg de her to. Og så klipper jeg af. Så jeg sikrer, at den her lukning, den ikke går op. Men så laver du dem. Og principielt er det det samme med 3, 5, 6, 7 og 8 kanter. Firkanten, den er lidt anderledes. Tak for i dag.